Gardagong bliver præsenteret i samarbejde med Er du typen, der går med hestesko? Nej, det gør jeg ikke. Hænger du dit tøj på stigebøjlerne? Pisker du din flødeskum med ridpisk? Nej, det gør jeg med at piske og is. Okay. Jeg ved, hvad du så jeg skulle sige. Jeg vil bare sige, Goddag og velkommen til programmet Gardagong, hvor vi går i dybden med dansk trav og galopsport. I dag har vi fornøjelsen af at optage ude på Charlottenlund Travbane, nærmere betegnet amatørklubben Charlottenlunds Amatørklub. I dag har vi emnerne dansk travsport, hvor vi er på vej hen, hvordan er det gået og hvor skal vi hen af. Carsten Bundgaard, som er ildsjæl i dansk travsport. Vi har Lars Haut, nyhedschef og sportsredaktør på Helsingør Dagblad, også kendt som en af de store kritikere af dansk travsport. Og så har vi travtræner Kenneth Nielsen ude for Charlottenlund Travbane. Og Lars, hvis vi starter med dig, så er du kendt som en af de helt store kritikere inden for dansk travsport og danske spil og så videre i forhold til dansk travsport. Ser du slet ikke noget positivt i dansk travsport? Jo, det gør jeg. Altså, jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der anser mig for at være en brøkrøv, fordi jeg laver stort set ikke andet end at kritisere på Trav Danmark. Og det har jeg gjort i nogle år. Men jeg ser mange positive ting. Jeg synes bare ikke, der er behov for, at jeg går ind og... Altså, når jeg kritiserer, så er det et modsvar til den censur, der er i sporten, at der bliver kun skrevet positivt. Altså, hvad er det for en censur, du hensyder til det? Jamen for eksempel har omsætningen i de danske travløb, den er faldet fra 490 millioner i år 2000 til sidste år 143 millioner. Det er en tilbagegang, hvis man indeksregulerer 2.000 kronerne, så svarer det til, at man omsætter for 15-20% af det beløb, man gjorde for 11 år siden. I de 11 år har der ikke været en eneste artikel om omsætningstilbagegang. Det har hele tiden hvert år været positivt, fordi så har man fundet et eller andet, så har man drejet tallene på en eller anden måde, fordrejet tallene, sådan så man fandt en eller anden positiv vinkel. Og Winston Churchill han sagde, at man skal ikke stole på statistik, hvis man ikke selv har forfalsket det. Og det er det, der sker. Og det er jo min kritik er et modsvar på den, de oplysninger, der kommer på hestesportens medier. Men hvis vi lige tager den op, så kan man sige, Carsten, en af de store skribenter i dansk travsport, det er dig. Hvorfor bliver de ting ikke skrevet? Nu skriver jeg jo til Lundens hjemmeside, og jeg synes selv, at vi er en bane, der godt kan kigge os selv i spejlet på den måde, vi dækker travsporten. Vi skriver om tingene samme dag, de foregår. Vi stiller også kritiske spørgsmål til kuskene i vindercirklen. Senest var der en episode med Sten Juhl kontra vores gæst Kenneth Nielsen her, hvor vi stillede spørgsmålet. Vi stillede Flemming Jensen spørgsmålet lige efter, han havde kørt sin hest væk i derbyet. Og vi stiller de spørgsmål også til kuskene, når de siger, at banen er dårlig. Vi forsøger ikke at skjule noget på Lunden. Vi opdaterer vores hjemmeside 7 dage om ugen, de dage det sker. Og det er jo klart, jeg kan jo ikke gå ud og kritisere min egen bane på hjemmesiden, men jeg skriver de kritiske ting. Jeg skriver også, når vores træner på Lunden ikke leverer varen, og vi ikke vinder løb i provinsen og i Sverige. Så jeg synes selv, at vi har et rimelig godt niveau. Men Lars, er det ikke i orden, at Carsten Bundgaard så skriver, at Sten Juhl og Flemming Jensen er lysår foran de andre i velkomstbladet i baneprogrammet sidst? Nej, lige præcis det synes jeg ikke var i orden, men det er så et andet eksempel. Men nu er Lunden jo ikke det værste eksempel. Altså Racing News Racing Live på en god dag er jo ret fantastisk. TV-udsendelse fra Derby-prøverne for eksempel, hvor det hele det bragede løs med dødt løb og Thomas Malmqvist, der beskylder dommeren for at korrupte. Og det var en forrygende udsendelse med banereporter, der stak mikrofonen op i snotten på Thomas Malmqvist. Altså det var Racing Live på en god dag er rigtig gode. Men det er sådan mere den overordnede ånd i sporten. Men så lad os tage fat på Racing News. Du har været stor kritiker af hestesportens mediecenter, og så kan man spørge Kenneth, de historier, der kommer frem der, hvad tænker de i aktiv om de historier? Er det godt nok? Man skal jo holde sig for øje, hvem de er rettet til, og det gælder jo alt inden for sporten, også når man afslører omsætningstal for årene. Altså, der er jo meget politik i det her, og der er også en del, som man så vælger politisk set og skal foregå bag lukkede døre, for at man så kan komme videre af den vej arbejde. Med hensyn til Racing News,
det er jo ikke et blad, som vi aktivt vi fordyber os i, og det er der god grund til, fordi artiklerne de er ikke henvendt til os. Og så kan man så selvfølgelig diskutere, og det kan jeg selvfølgelig godt forstå, den kritik, der er, hvordan skal niveauet ligge. Lars, Racing News, din holdning til det produkt? Det er bare fuldstændig ligegyldigt. Altså nu siger Kenneth, hvem er målgruppen? De skriver, at det er et spilleblad, men jeg spiller. Jeg er fuldstændig ligeglad med bladet. Der er interview med en træner, som udtaler sig om, han har vinder- og pladschancer, men det gør han 5 dage før løbet skal køres. Hvorfor skal jeg læse, hvad han skriver? Jeg vil da hellere vente til på dagen. Der er han 5 dage klogere, og der har han måske endda kørt opvarmningen. Der vil jeg da hellere høre, hvad han siger. Der er ikke noget indhold, som interesserer mig overhovedet. Hvem er målgruppen for det blad? Nu tror jeg, at vi godt kan blive enige om, at det er så spillerne jo. Jamen, der er jo ikke nogen spillejournalistik. Det eneste, jeg læste et interview med Thomas Fischer for et halvt års tid siden, hvor han havde ramt nogle V4. Der udtalte han så om det at spille en V4-bong, om at spille med blanke eller lade være, hvordan man skruer det sammen. Det er den eneste artikel, jeg har læst i de 2 år, der henvender sig til spillere, altså der er spillerelateret. Altså, jeg forstår spillejournalistik sådan, at man tager spilleren i hånden, man vejleder ham. Prøv at høre her, det er ret svært at spille på trav. Det tager mange år at lære. Carsten, det produkt, Racing News, som vi nu hører her, at det ikke er spilorienteret osv., er du enig i det? Jeg vil sige, at Racing News kunne absolut godt være et bedre spilleblad over for spillerne. Nu ved jeg jo også, at budgettet er lille, og der er ikke det store at gøre godt med. Men det er klart, at for eksempel er der ikke afstamninger på hestene, og det er jo vældig relevant for spillerne. Hvem er far? Hvem er mor? Men det er jo frivillige mennesker, der leverer stoffet til Racing News. Det er folk, der skriver totalt ulønnet, bortset fra en enkelt eller 2. Banerne skal selv komme med materialet, og kommer banerne ikke med materialet, så kommer det ikke i. Så det er jo op til, om der er nogle ildsjæle, der vil levere et gratis stykke håndværk til bladet. Og det er klart, at det bærer bladet præg af, at det for eksempel i modsætning til Tifbladet, som jo er et professionelt blad med professionelle spillejournalister. Men er banerne så for dårlige til at levere varen? Altså jeg kunne godt se, at man måske skulle hjælpe lidt til det. Jeg tror også, at de gør det, men de er jo også underbemandet på kontorerne rundt omkring. De har jo masser at lave. Frem for alt har man jo sat meget fokus på at sælge ud på banerne, og det skal alle på alle kontorer gøre. Så den tid fra, at startlisten fremkommer til, at de skal levere en historie, det er ikke sikkert, at det er lige helt optimalt. Det kunne jeg forestille mig i hvert fald. Men jeg vil give Lars fuldstændig ret i, at jeg føler mig jo ikke som målgruppe, og vi er også fuldt bevidste om, hvor pengene kommer fra. Det kommer fra spillet jo til vores sport. Jeg tror nok, at man kan gøre det her produkt en tand bedre, men må ikke også, at fremtiden den står og tækker i den retning? Hvis vi nu prøver at kigge bort fra Hestesportens Mediecenter og bevæge os over på Danske Spil. Lars, før programmet startede op her, der snakkede vi lidt om Danske Spil og deres rolle i alt det her. Nu får Dansk Travsport eller Dansk Væddeløbssport jo en masse millioner. Synes du, at Danske Spil gør det godt nok? Altså, som jeg ser det, så har sporten 2-3 alvorlige problemer. Det ene af dem, det er, at sporten vi har en udbyder, som ikke er interesseret i at sælge, som helst ikke vil sælge varen. De vil meget hellere sælge alle mulige andre produkter. Og det er jo et problem. Det er så spildelen. Og så har travsporten en vare, som ikke er konkurrencedygtig på spillemarkedet. Altså der er tilbagebetalingsprocenter på 80 og 70 og 60, og de blev overhalet for længst. Altså du kan gå ind og spille en fodboldkamp hos en bookmaker til 97% i tilbagebetaling. Det er spilproblemet. Så er der problemet med spilbrikker, og det er, at antallet af opdrættere går tilbage, amatørkuske går tilbage, heste, alt går tilbage. Det ligner sådan en skiløjpe, som er forbudt for børn, og der er man jo også nødt til at gøre noget. Det ser jeg som de grundlæggende problemer i sporten. Carsten, herude på Charlottenlund Travbane ved jeg, at du laver et kæmpe stykke arbejde. Jeg håber, der bliver sat pris på det i hvert fald. Med firmatrav og Kenneth, du har været inde omkring ponyskole og så videre. Er det det, der skal til, eller skal der mere til? Skal der markedsføring til for Danske Spil? Kan vi kræve det? Altså, vi står jo her på Lunden, og vi taler jo gerne åbent om tingene. Vi står jo med et mega problem herude. Det er, at tilgangen af unge mennesker. Vi har i dag kun én jockey i vores stab på 18 professionelle trænere. Vi har netop måttet melde fra til en jockeymatch over på Jægersro,
som har været kørt i adskillige år med 6 svenske jockeyer og 6 jockeyer her fra Charlottenlund. Vi har kun Sten Juhls Jens de Rossi tilbage, og det er jo et mega problem. Og det er jo helt klart selvforskyldt, at man for mange år siden her i Lunden ikke var lige så vågen som i provinsen med hensyn til rekruttering af unge ponykuske. Man kan se på Bornholm og flere andre baner, hvordan unge talenter spiger frem. Så der har vi simpelthen tabt noget her. Men det er man nu i færd med at prøve at hente ind. Men det tager nogle år, og der er virkelig et problem her med hensyn til, hvem skal komme, når de her nuværende navne, Axel Jacobsen, Sten Juhl med flere, en dag trækker sig tilbage. Vi har jo Kenneth og mange andre trænere, vi har 18 trænere, men det er helt klart, at der er et stort problem der. Kenneth, du startede op, som vi har hørt i tidligere programmer, helt fra barns ben af med din far, Willy Nielsen, som kørte Odin Lunø, og du var med ude og nærmest født ind i sporten. Men udefra kommende, du var amatørkusk i mange år, fik chancer hos Axel Jacobsen og var championatsholder herude i mange år. Hvad er det, der skal til for at tiltrække de unge? Jamen altså, der skal flere ting til. For det første skal man jo erkende, at man rekrutterer ikke unge som jockeyer længere i dag, fordi vores forretninger som professionelle, de er skåret ind til benet. Økonomien den er rigtig stram der, så vi skal kigge anderledes, og vi skal følge udviklingen, så vi skal jo hente de kommende professionelle, skal vi hente i amatørernes rækker, ligesom jeg trådte ud og var forgangsmand for, kan man sige. Men det bliver meget mere traditionelt. Man er nødt til at følge med tiden og ændre sig. Og selvfølgelig, som Carsten er inde på, vi skal jo have en ungdomstravskole her på Lunden, og det skal vi have på alle baner. Vi skal have meget bedre relationer til de ponyklubber, der findes rundt om i landet, sådan så vi får hævet dem ind. Altså, jeg ved jo i forhold til de her gange, vi har haft de her få dages arrangementer med de unge, de bliver bidt af det på ganske kort tid, og der skal ikke særlig meget til, men de skal lige tages ved hånden, fordi de er jo ikke alle sammen født ind i en travfamilie. Lars, dit bud på, hvad der skal til for at rejse dansk travsport igen? Jamen, jeg tror, det er her, jeg skal sige de positive ting, der sker i sporten, som jeg har set her over de sidste 3-4 år. Det er banerne, simpelthen, de er ved at vågne op. De er ved at tage kontakt, komme ud i virkeligheden. Jeg var herude på Derbydagen, og der hang bannerannoncer over vejen, og jeg har hørt radioreklamer, og jeg bliver ringet op af gamle venner, der siger, nå, skal vi til Derby på søndag, ligesom i gamle dage. De er ved at synliggøre sig selv, og det er ikke kun Lunden, det er Skive og Bornholm, og ligesom baner, de er ved at vågne op. Og så er der en ting, der er ret fantastisk, det er de aktives niveau. Nu har der været omsætningstilbagegang i over 10'er i Danmark, og vi går stadigvæk over og vinder storløb i Sverige. Altså, vi holder højt niveau, og de aktive, det er jo faktisk nærmest utroligt. Og den sidste gode ting, det er spillerserviceringen. Altså, det er lettere at være spiller i dag. Der er løbsarkiv, der er kuskekommentarer, alle banernes hjemmesider, siden banerne overtog serviceringen af spillerne, så er der jo kuskekommentarer og servicering af spillerne. Det er blevet meget bedre at være spiller. Så der sker positive ting. Men banerne har jo det problem, at sporten er usynlig. Når de der gode tiltag, de kommer med, som ponyvæddeløb, og de prøver at tage kontakt og rekruttere, så møder de folk, som ikke aner, hvad travsport er. Fordi der er jo aldrig noget i tv, og der er jo aldrig noget nogen steder, de aner stort set. Det kan være, at de skal starte fra 0 nærmest, ikke? Og der var det, jeg synes, at når man nu sætter, 1,5 million kroner af om året til TV2 Sport til at vise det, nogle travløb, og der er ingen siger, der er 0 seere. Man kan gå ind og se på TV2's. I forrige uge var der 0,0000 seere 5 dage i træk. Og så en gang imellem popper den lige op på 1000 eller 2000. Det er for mig at se penge ud af vinduet. Så spilder man millioner på Racing News, som ingen læser. Hvorfor bruger man ikke pengene til at markedsføre sporten? Hvorfor ansætter man ikke nogle folk, der kan finde ud af det? Og til at synliggøre. Der er altså mange dygtige folk derude. Men hver gang man ansætter folk, så er det en eller anden bekendt, eller en eller anden man kender, eller en eller anden god ven. Og så holder man det inde i det der lukkede kredsløb, som banerne er ved at prøve at bryde ud af nu. Og det er på tide. DTC er ved at lave en strategiplan. Carsten, hvad er din forventning? 3, ikke? Altså, undskyld. Jeg tror, de er i gang 2 eller 3. Nå, 2 eller 3 strategiplaner. Ja. Den, de har kommet op med, hvad er dine forventninger til det? Jamen, mine forventninger er jo, at nu ved jeg, hvilke folk, der er inviteret indenfor, og det er jo driftige folk, og det er jo klart, som Lars siger, at man kan jo ikke bare sidde og se på, at man går tilbage. Hvis en fodboldklub taber, så sker der jo udskiftninger enten på spillersiden eller på trænersiden, og det er klart, der skal ske noget. Det er jo også lige sådan på vores bane. Vi kan jo ikke
være garanteret vores job. Hvis ikke vi leverer varen, så har vi ikke nogen jobsgaranti efter 1. januar. Det er helt åbenlyst, at man skal levere en vare på den arbejdsplads, man er. Jeg er fuldstændig enig med Lars i, at det skal man kræve, og det er klart, at det er virkelig nu her, at der skal leveres noget, for det er 5 minutter i 12, vi er i nu. Vores ulykkelige situation her på banen, og så kan man sige, om det er selvforskyldet eller ej. Vi har netop haft derbyet, hverken Danmarks Radio eller TV2 var, og lave bare 30 sekunder til sporten. Jeg har selv været ansat 13 år på DR, og i min tid, der leverede vi mellem 2 og 3 timer om ugen, men der er ikke nogen folk i dag inde på redaktionerne, som kommer af sig selv, og så er det jo hestesporten selv, der skal ud og levere varen. Vi leverer selv historier til lokalaviserne, og som noget helt nyt, så har vores chef Nikolaj Kås fået os banket ind i DK4 på et program, der hedder Heavy Betting, hvor vi giver spilforslag. Vi har ingen garanti for, at vi kan blive ved med at være der, men så længe vi leverer et pænt stykke arbejde, så har medværten Dan Rachlin sagt, så er I velkommen. Jeg bryder ind her, det er et fantastisk tiltag. Altså i årevis, spillerne er jo samlet i fora på hjemmesider og hvad ved jeg. I årevis har man simpelthen totalt nægtet eksistensen af den her slags hjemmesider. Selv når der har været 4-dobbelt jackpot i Aarhus med tilbagebetalingsprocenter på 150-200, altså helt fantastisk spilletilbud. Der er ingen udadgående kommunikation til de her spillesider, hvor jeg kender en, der har en spilleside, hvor der er 5.000 daglige hits. Der står aldrig et ord om travsport. Altså det ville være fantastisk, hvis man gik ind og lavede en artikel der og siger, på søndag, der er 150%. Bare der er nogen, der siger over 100% i tilbagebetalingsprocent, så gør en spiller sådan her. Hvad for noget? Hvad sagde du? Lad os komme. Og her har du tipsene og servicering af spillerne. Det er åbenbart kun banerne, der kan finde ud af det. Alle de der millioner, der bliver brugt fra HFF, de går bare til spil. Kenneth, som aktiv, så kunne jeg også godt tænke mig at høre din plan som travtræner, så fremt at strategiplanen bliver rigtig, rigtig god. Du vil gerne fortsætte som træner, det er selvklart. Men hvad er dine forventninger? Mine forventninger til strategiplanen, den er meget høj. Udførelsen af strategiplanens efterfølgende, den er meget lille. Og det beror på den erfaring, jeg har haft inden på travpolitik i al den tid, jeg har været her. Vi har haft masser af udvalg, vi har haft masser af gode strategier. Vi har ikke haft nogen mennesker i travsportens top, som har haft mod til at gennemføre det. Og hvis ikke det er tilfældet den her gang, så er det kørt. Med det sagt, så afslutter vi Gadagung for denne her gang og håber på, at både DCC strategiplan og HMC og så videre kigger med her og får lidt god inspiration. Tak for den gang. Jamen, så står jeg her sammen med, hvad hedder du? Charles. Hej Charles. Hvad betyder hestesporten for dig? Nej, come on. Kom lige tilbage. Okay. Det var vores comic relief. Jamen, det var meget bedre før. Ja. Ej, men du skal ikke tage dig af det. Nej. Er det noget med, at du har været i USA engang? Nå, har jeg røvet noget? Ja. Kunne du ikke fortælle mig den historie? Jo, der arbejder man den største mand inden for amerikansk travsport. Nå, ja, hvordan var det? Det var, jeg blev 40 år, da jeg var derovre. Var det hårdt? Nej, men vi farede meget og pudsede og sådan noget. Vi brugte mere energi på boksdørene og staldgangen, end vi brugte på hestene. Okay. Var det hårdt arbejde, synes du? Nej. Ikke sammenlignet med, da jeg var matros. Nå, okay. Jeg er matros, eller har været matros, ikke? Ja. Men det der med, det er ikke hårdt arbejde, det er livsstil. Det er den, vi skal have til. Nå ja! Men synes du, det er hårdt arbejde, det her arbejde med heste? Nej, det er en livsstil. Ikke? De skal have mad hver dag, og de skal ud og luftes. Og ellers kan man ikke vinde løb. Hvor mange timer bruger du herude i dit liv? Jamen, ved du hvad? Du skal hellere gå hen og snakke med min bedste ven, som vandt derbyet her. Vi var sammen i USA. Okay. Han står lige her rundt hjørnet. Knud Mønster. Okay. Vi var sammen derovre. Han er... Altså, det er jo klart, når du har vundet derbyet, så er du inde, ikke? Nå, ja.
Det har han lige gjort her for, hvad er det, 14 dage, 3 uger siden. Var I ikke her? Der... Ikke lige den dag. Gå hen og snakke med Knud. Okay, jamen det gør vi. Han har en sød datter, du ved, som er meget inde på det der Monté, du ved, der rider de på travhæsene, ikke? Ja. Hun er en af de bedste. Men jeg tror, jeg fanger ham her senere så. Garagung bliver præsenteret i samarbejde med